Mit navn er Helle Evers. Jeg bor i en lille by i det sønderjyske. Jeg er gift og har 2 børn på 22 og 24 år. Så længe jeg kan huske, har jeg altid været kreativ og malet. Jeg er autodidakt, men har taget utallige længerevarende kurser. Når jeg kommer op i mit atelier, og jeg har det store hvide lærred foran mig, så er det vigtigt for mig, at jeg har noget, jeg gerne vil udtrykke. Noget på hjertet. Jeg maler ikke på bestilling, for det kan jeg slet ikke. Der skal være noget, jeg gerne vil opnå, udtrykke, afprøve. Det er drivkraften i mine billeder. Jeg maler meget forskellige billeder, men mine farver og min måde at male på er efterhånden blevet en genkendelighed. Mine landskaber handler om kontraster i farverne, i strøgene, i strukturen. Venusbillederne handler om kvindelighed, mod, styrke og sårbarhed. Jeg elsker at udforske de maleriske muligheder og flygtigheder, som opstår, når jeg maler. So come on, let it go, just let it be. Why don't you be you and I'll be me? Everything that's broken